Når man så er igennem skolesystemet, så står der et samfund ude og venter på dannede og uddannede unge mennesker, som bare står og venter på at komme ud og erobre verden. Men kan de danske elever, så det samfundet forventer og kræver, har skolen leveret det, samfundet venter? Vi skal have skolen til eksamen. Og til at gøre det, har vi fået 2 sensorer, nemlig Peter Kurtals, som er forskningsdirektør i Novo Nordisk. Velkommen til dig. Knud Romer, der har taget lederhosen af og iført sig et borgerligt sæt tøj. Velkommen til, forfatter og debattør. Tak. Og skolens måske varmeste fortaler, undervisningsminister Christine Antorini. Og lad mig starte med dig, Peter Kurtals. Set fra erhvervslivets perspektiv, kan skolen klare den opgave at levere danskere til det, I har behov for? Det tror jeg helt sikkert, skolen kan. Men det er klart, at når vi hører, at kun 10% af de danske elever svarer for høj topkarakter i den samme prøve som 55% af kineserne, så spørger vi os selv, om vi har gjort nok for at få det fulde potentiale ud af den enkelte, også dem, der har det ekstra talent. Og vi spørger også os selv, om har vi gjort nok for at stimulere den naturlige interesse, som børn har for naturfag og naturvidenskab for eksempel. Og det er du ikke sikker på, at skolen har endnu? Det er vi jo ikke helt sikre på. Du har været med til, og du har stået i spidsen for en skolereform. Erhvervslivet er ikke helt tilfreds med interessen for naturvidenskab og det, man gør for at få de bedste elevers evner udnyttet maksimalt. Hvad tænker du om det? Men det er jo rigtigt, at vi kan se, at vi skal jo have en folkeskole, der for alle, og de dygtigste elever, de bliver ikke udfordret tilstrækkeligt, og det er jo blandt andet derfor, at vi har det, der hedder faglig fordybelse, sådan at man kan lave forskellige talentforløb. Men talent kan jo være mange ting. Det kan være inden for naturfag, men det kan også være talent, lige sådan rigtig dygtig til håndværksfag, til idræt osv. Så det, der er blevet lagt tid ind til, så man faktisk kan arbejde med faglig fordybelse, fordi vi har brug for, at alle bliver udfordret. Så du køber ikke den kritik? Jamen, jeg synes det rigtige er, at der har været måske i en lang periode for lidt fokus på også at gøre noget for, kan man sige, særligt talentfulde elever. Og det er lagt ind som en del af skolereformen, at nu skal alle løftes, også de dygtigste, med forskellige typer af faglig fordybelse. Så det er der allerede taget hånd om? Jamen, det glæder vi os til at se resultatet af, helt sikkert. Det ser ud til, at den første sensor er rimelig godt tilfredsstillet. Vi får se, hvad den anden siger, Knud Romer. Hvad tænker du, Peter Kurtals snakker om, at vi er knap så gode som Kina for eksempel til at nøse de dygtige elever? Er det den vej, skolen skal gå? Altså det mest imponerende ved kineserne, det er jo ikke de 10 timer, de går i skole, og de 4 timer, de laver lektier, men deres selvmordsstatistik. Og nu sidder jeg jo altså rimelig klemt her. Du sidder pænt klemt. Jeg sidder rimelig klemt her mellem sådan en professionel insulinpusher fra Novo Nordisk, og så en eller anden politisk administrator på overførselsindkomst. Ikke? Og de gør jo begge to den samme økonomiske rationalitet gældende. Ikke? Men hvordan skal skolen så tilfredsstille dine krav og forventninger? De gør begge to den samme rationalitet gældende også over for folkeskolen. Og det er alt, hvad der kan bruges til noget. Det vil sige, hvad det er nødvendige midler til det rationelle mål i form af produktion, vækst, profit. Det bliver elimineret, for det kan ikke bruges til noget. Nu har vi jo nyt godt. Lad os tage musikundervisning. Vi har nyt godt af radiounderholdningsorkestret. Ikke også? Det er landets fineste musikere, og de kan ikke bruges til noget, men hvem skal så undervise børnene i musik? Vi har nyt godt af radiopigekoret. Men hvorfor er den 1,5 times sangundervisning, som skaber de stemmer og de mennesker, hvorfor er det ikke for længst blevet gjort til benchmark i folkeskolen fra Gilleleje og til Åben Rå? Det er 1,5 time. Du skal bare have nogle rigtig dygtige sangpædagoger. Hvad med at uddanne dem? Lad os høre svaret på det, Christine. Men jeg synes, at du lige præcis taler for, at der skal være tid til, at man også kan dyrke sine talenter. Det kan også være inden for musik. Det er bare, jeg synes ikke, det udelukker, at man både, hvis man har en interesse inden for naturfag, og hvis man har det inden for kreativ fag, det skal man kunne, og det er der faktisk blevet bedre tid til med den folkeskole, vi får nu. Jamen, og det er jo ikke, fordi vi skal have kinesiske tilstande, man skal have tiden til det. Skal have dem? Nej. Jamen, vi har dem da. Du har lige nationaliseret børnenes tid. Og vi har også nationaliseret, eller delvis nationaliseret i hvert fald. Det er en stor værnepligt. Den her tid. Det er en værnepligt for at blive kanonfoder for arbejdsmarkedet. End of story. Vi skal se, hvor vi lander. Peter og Knud, I har 10 sekunder til at votere. Består skolen testen? Skolen består helt klart. Men i Danmark er det jo ikke nok bare at bestå. Vi skal jo være de bedste. Og det er det, som jeg synes er skolens udfordring. Og man er rigtig godt på vej med mange af de tiltag, der er på vej. Og vi tror på, jeg tror på, at
kunst og kultur og filosofi, det lever rigtig godt sammen med naturvidenskab. Det har vi mange store danske eksempler på. Niels Bohr, H.C. Ørsted, andre, som har formået at kombinere de fantastiske forskellige discipliner, og det tror jeg, vi kan gøre rigtig, rigtig godt i Danmark, også i fremtiden. Knud, jeg ved, det er umuligt, men ganske kort. Består skolen eller ej? Skolen består, men ikke på grund af politikerne eller på grund af erhvervslivet, men på grund af lærerne. Og jeg synes, de skal have noget mere social anerkendelse. Bestået. Tak til Christina Antorini, Knud Romer og til Peter Kurtals. Tak.